Velkommen til det her foredrag om forbrugersamfundet. Jeg er psykolog og beskæftiger mig med den her tematik fra en psykologisk vinkel. I modsætning til mange andre psykologer, der kigger ind i vores hoved, når de skal finde ud af, hvordan folk tænker og føler og handler, så kigger jeg mere ud i verden, i det samfund, vi er en del af, i de sociale kontekster og arenaer, vi deltager i. Og de arenaer kan vi under et i de her år begrebsliggøre som... Af samfundet. Og det er den måde, jeg vil kigge på det på. Det betyder ikke, at jeg synes, det er forkert at kigge ind i hovedet på folk, når man skal finde ud af, hvordan vi tænker, føler og handler. Det betyder bare, at jeg mener, det er afgørende, at vi supplerer den individfokuserede psykologi med en mere samfundsmæssigt orienteret psykologi. Og det er på den måde, jeg vil tale om øh, forbrugersamfundet. Jeg vil interessere mig her for at det moderne menneskes øh, livsbetingelser. Og hvis jeg skal begynde med en lille anekdote fra min egen. Øh, studietid og øh, senere, så kan jeg sige, at jeg i de snart 14 år, jeg har studeret psykologi, endnu ikke er stødt på øh, ved et opslag i fagets grundbøger osv. Jeg er ikke stødt på nogen, der skriver om penges betydning for vores liv. Og det synes jeg jo er en stor mangel ved vores fag, eftersom jeg er sikker på, det gælder mig selv, og det gælder mange andre, at vi alle sammen går og overvejer penge i dagligdagen. Penge styrer mange af vores valg. Hvad kan jeg hvad skal jeg studere? Er det noget, der giver et afkast? Hvor skal jeg bo? Hvad skal jeg købe? Hvad har jeg råd til? Hvad skal jeg spise? Hvordan skal jeg leve? Og så videre, og så videre, og så videre. Men der er jo en stor mangel og næsten en berøringsangst i psykologien for at beskæftige sig med den her slags helt konkrete og jordnære ting, som betyder noget for os. Og det er også med den baggrund, at jeg går ind i et emne som forbrugersamfundet i et psykologisk perspektiv. Hvad er forbrugersamfundet? Forbrugersamfundet det er jo et samfund, hvor vores identitet i stigende grad defineres af vores forbrug. Hvem vi er afhænger i højere og højere grad af, hvad vi forbruger og hvordan vi gør det. Så det er en sen fase i det kapitalistiske samfundsudvikling, hvor vores identitet defineres gennem forbrug. Øhm, Institut for Fremtidsforskning skrev for nogle år siden på deres hjemmeside, at nu lever vi for første gang i historien i et samfund, hvor eksistentielle behov for mening kan tilfredsstilles gennem forbrug. Populært sagt, man kan købe og forbruge sig til et meningsfuldt liv. Man kan købe og forbruge sig til en bestemt form for identitet. Det tror jeg ikke på. Jeg tror ikke, det er rigtigt. Men jeg synes, det er interessant, at vi har den forestilling i vores tid, at mennesker kan skrive den slags alvorligt på en hjemmeside, og at øh, aftager af den her slags idéer anvender dem, når de skal markedsføre produkter, når de skal få os til at tro og mene og ville bestemte ting. Barbara Kruger, en amerikansk kunstner, lavet for et par årtier år siden det her billede, I shop, therefore I am, jeg shopper, derfor er jeg, som er et stykke popart, der selvfølgelig spiller på Descartes' berømte filosofiske sentens fra 1600-tallet, cogito ergo sum, altså jeg tænker, derfor er jeg. Og det kan bruges som sådan en, en første indgang til at forstå, hvad, hvad jeg mener med forbrugersamfundet. Det er, forbrugs, det er et samfund, hvor vi tænker på den her måde i rigtig mange af vores overvejelser og dagligdagsrelationer. Det er altså et samfund, hvor man kan forstå, hvem folk er, ud fra hvad de forbruger. Og bare et lille eksempel på det, det kunne være de her utallige tv-programmer, hvor forbrugseksperter, livsstilseksperter og hvad de alle sammen hedder, kommer hjem hos folk, og ud fra hvad de her mennesker, der bor der, har af forbrugsgoder, der skal de her eksperter gætte, hvem det er. Og det er jo sådan et helt konkret eksempel på, at vi kan knytte folks identitet i meget bogstavelig forstand til deres forbrugsmønster. Forbrugersamfundet fungerer efter en bestemt økonomisk logik, men det er også det, jeg her vil kalde en bestemt form for mentalitet. Altså det er ikke bare samfundets økonomi, der fungerer på en bestemt måde i forbrugersamfundet. Det er selvfølgelig også meget vigtigt, men det er, har givet os en bestemt form for mentalitet, en bestemt form for tænkning, der styrer, hvordan vi træffer valg, hvordan vi agerer i alle mulige samfundsmæssige sammenhænge. Og øh, jeg vil her prøve at gennemgå nogle af de her områder, fra det økonomiske og ned til, til nogle øh, andre ting. Den nemmeste måde at forklare på, hvad forbrugersamfundet er, det er nok ved at øh, sammenligne det med, med det, det ikke er, nemlig det samfund, der gik forud. Og det kunne vi kalde industrisamfundet. Og øh, industrisamfundet, det øh, kan lynhurtigt forklares ved Henry Fords øh, berømte ord. Henry Ford, det var jo ham, der opfandt øh, samlebåndsproduktionen, så hans Ford T, som var en meget billig bil, den skulle faktisk være så billig, mente Ford, at de arbejdere, der stod og producerede den, også skulle have råd til at købe den. Og det er jo selvfølgelig en meget øh, sympatisk ambition fra den her fabrikants side. Um, Henry Ford, han sagde, om sin Ford T, som var den her første masseproducerede bil, som almindelige mennesker skulle have råd til at købe. Han sagde til forbrugerne, at I kan få den lige præcis i den farve, I vil have, hvis bare I vil have den i sort. For han lavede den kun i sort. Han lavede en model i én farve. Det var standardiseret, det var effektivt, det var masseproduktion. Det skulle være så holdbart som muligt og så billigt som muligt. Det er industrisamfundets logik. Det er den gamle logik, som vi nu har forladt. Med fokus på effektivitet med fokus på det stabile, den stabile produktion af varer og tjenesteydelser. En tankegang, der jo er fuldstændig forældet i dag, som sagt, hvor vi har en forbrugerøkonomi, hvor vi ikke producerer standardiserede varer, men hvor vi i høj grad, end at producere varer, kan man sige, producerer begær. Vi producerer et begær, som forbrugeren skal have vagt til live i sig, mod at konsumere bestemte produkter. Og hvis vi forbliver lige ganske kort inden for bilindustrien, så kan vi sammenligne det sagde om sin T, med, hvordan bilproduktion foregår nu. Det er jo for det første gennem automatiseret med robotter osv. Men der er også sket det, at vi er villige til at betale for biler, som siger noget bestemt om vores identitet. Altså vi udstråler via vores valg af sådan noget som bil, hvad vi er for en person, eller hvad vi gerne vil være for en slags person. Og derfor så er vi villige til at betale rigtig mange penge for en bil selvom den i objektiv forstand ikke er mere værd end en bil, der er meget billigere. Der var nogle sociologer, der for et par år siden lavede en undersøgelse af hele Volkswagen-koncernen, og de laver både inden for den koncern Audi'er, og de laver Skoda'er, og de laver selvfølgelig Volkswagen. Og der var nogen, der talte op og fandt, at der var en bestemt Audi og en bestemt Skoda, som var 96 procent identiske i materialer. Det var i objektiv forstand simpelthen den samme bil. De var lige holdbare, de kørte lige langt på literen, de kunne køre lige hurtigt osv., de gik lige lidt i stykker. 96% sammenfald i materialer, men forskellen i pris var på 240%. Og det er jo fuldstændig umuligt, det ville have været umuligt at forstå for Henry Ford, at mennesker ville betale så meget mere for et produkt, der i objektiv forstand er det samme. Altså Audi'en er så meget dyrere end Skoda'en, selvom det er den samme bil. Men i forbrugersamfundet er det ikke uforståeligt, fordi der er vi drevet ikke af vores fornuft og logik, alene i hvert fald, men i øh, meget høj grad af vores følelser. Vi er drevet af et ønske om at iscenesætte vores identitet ud fra et bestemt forbrug, og det er vi villige til at betale rigtig, rigtig mange penge for, øh, hvis det er, at øh, varen er tilstrækkeligt interessant for os. Nogen, øh, nu nævnte jeg Institut for Fremtidsforskning før, øh, nogen der forsker i, i den boldgade der, har kaldt vores øh, forbrugersamfund her for drømmesamfundet. Altså et samfund, hvor de drømme, vi har om at være nogle bestemte, individer, er et, vi er villige til at investere øh, øh, mange økonomiske ressourcer i at få realiseret. Ja, jeg går hurtigt igennem de næste eksempler, men vi kan sige, inden for uddannelsesverdenen, og det er stadigvæk et forsøg her på at karakterisere en bestemt mentalitet, prøve at tale mig ind på, hvad er det egentlig, vi mener, når vi taler om forbrugersamfundet. Moderne studerende på universiteterne, de er i højere grad blevet forbrugere end lærlinge. Altså lærlinge, det er jo de, de gamle studerende, her i citationstegn, som accepterer fagets standarder, accepterer, at der er noget, man må øh, igennem noget surt slid for at lære og tilegne sig. Øh, I dag, der er der jo indført evalueringer i alle fag, f.eks. på universitetet, når nu vi er her. Øh, de studerende vælger øh, fag som forbruger evaluerer den vare, de så konsumerer, altså viden og uddannelse, som om de var forbrugere, og det kan ofte have, have store konsekvenser for dem, øh, der tilbyder de her varer på uddannelsesmarkederne, altså lærere og andre. Øhm, kunden har altid ret i forbrugersamfundet, derfor så er, øh, er det selvfølgelig en vigtig rolle at være forbruger også i uddannelsesmæssig sammenhæng. Politik er et område, hvor... Øh, der i høj grad også er sket en, en forbrugergørelse af, af borgerne, af vælgerne, og der er sket en, en varegørelse af politikken. Øh, måske mest øh, tydeligt med det, der gik under betegnelsen kontraktpolitik, som man måske er på vej væk fra, men som var særdeles øh, effektivt under få regeringerne øh, Hvor man sagde, at man ud fra fokusgrupper kunne vi øh, målrette vores politik, som om det er en vare på et politisk marked til forbrugerne, altså vælgerne, der så skulle vælge mellem de varer, der er på hylderne. Da jeg gik i gymnasiet, der lærte jeg, at politik i et demokratisk samfund, det vedrører en diskussion af, hvordan man retfærdigt fordeler de fælles goder. Men når man ser på, hvordan politik praktiseres i et moderne markedsdemokrati, som politologen Tim Knudsen har kaldt det, så er vi altså langt fra den idealforestilling om demokratisk politik. Så har vi forbrugsgjort den politiske proces, og det kan man selvfølgelig øh, begræde. Inden for den romantiske verden for nu at springe til noget helt andet, der kan vi se, øh, hvordan vi i stigende grad øh, i scenesætter os selv som et attraktiv en attraktiv vare. Og det er klart, at jeg karikerer nogle ting her for at understrege nogle træk. Men hvis vi kigger på de datingprofiler, som mere end en million danskere har, så kan man jo se, at øh, Ja, personligt synes jeg ikke, at der er ret stor forskel på de datingprofiler. Og så, hvis jeg læser brugtbilser så det gør jeg samtidig. Altså, hvor hurtigt kan man køre? Hvad har man af gode egenskaber osv.? Man forsøger at sælge sig, man varegør sig. Og det er selvfølgelig ikke alt kærlighedsliv, der på den måde er reduceret til sådan en forbrugsrelation, men det er noget af det. Så også her har forbrugermentaliteten snedet sig ind i kærlighedslivet selvet gøres til en vare, ligesom, den er også, ligesom selvet gøres i øh, arbejdslivet, hvor vi jo konstant skal øh, underkaste os personlig udvikling, vi skal gøre os attraktive, vi skal gøre os arbejdsmarkedsegnet, øh, vi skal indgå i, ja, man kan jo bare læse jobannoncer, hvor der står alle steder, vi søger en medarbejder, der har mod på faglig og personlig udvikling. Og det vil vi gerne, så vi vil gerne i senere, i os selv som nogen, der er interessante øh, og væsentlige at få, få, ansat. Så på den måde øh, Risikerer vi i hvert fald at gøre vores øh, eget selv til en vare på øh, arbejdslivet og på arbejdsmarkedet. Men øh, også mere personligt kan man sige, at mange mennesker har det, man kunne kalde et forbrug af jobs. Det folk efterspørger, og det viser store kvantitative undersøgelser også, det er ikke sikkerhed i ansættelsen, den livsvarige stilling, hvor man ved, hvad man skal fra nu til man går på pension. Nej, det folk efterspørger, det er, at de kan hoppe fra det ene job til det andet, øh, ud fra hvad der giver dem den højeste grad af personlig udvikling. Alt andet lige, så er det den personlig udvikling, der er topscorer, når folk overvejer, hvad det er for en karrierevej, de gerne vil have. Man kan øh, overhovedet stille spørgsmål, om det faktisk er en karriere længere. Øh, karriere er et begreb fra militæret, der henviser til en, en, en lige linje, man kan gå af, øh, hvor man ved, hvad man skal i morgen, og hvor man har nogen sikkerhed for, at det går ind godt, hvis man gør det, som andre siger, man skal. Så har man en karriere i traditionel forstand. I dag har folk jo jobs. Så vi ser, øh, hvordan at den her forbrugermentalitet øh, findes inden for en række livsområder. Jeg kunne have nævnt mange andre eksempler. Det er der ikke tid til her. Jeg vil prøve at se på øh, overgangen fra industrisamfund til forbrugersamfund i et lidt øh, større historisk øh, lys. Og det er selvfølgelig altid øh, farligt at forenkle øh, en meget kompleks historisk udvikling på den her måde. Men jeg våger det. Øh, og har her tegnet to øh, meget øh, simplificerede øh, søjler op. Vi har samfundstypen her, industrisamfundet, der har nogle karakteristika, og forbrugersamfundet, der har nogle karakteristika. Og det første spørgsmål, man kan stille sig, det er selvfølgelig, hvor, hvornår foregår den her overgang fra industrisamfund til forbrugersamfund? Og det er der jo ikke noget enkelt svar på. Hvis jeg alligevel skal prøve lidt fragt at sætte øh, årstal på, så kunne vi sige, enten 1945, 2. verdenskrig slutter, øh, det gamle industrisamfund øh, bliver til et samfund med en meget større grad af velstand, social mobilitet. Man får mere fritid, kvinderne kommer ud på arbejdsmarkedet, der sker alle de ting, som er hvad kan vi sige, materielle betingelser for, at forbrugermentaliteten kan udvikle sig i forbrugersamfundet. Vi går også det til 1968, hvor vi får ungdomsoprøret alle de modkulturelle bevægelser. Vi skal nu kigge ind i os selv og realisere os selv. Vi skal ikke gøre som traditionen og slægten og samfundet og hvem det nu er, vil have os til at gøre. Vi skal selv bestemme, vi skal selv udvikle usopier for, hvordan vores liv skal forme sig. Det kunne vi også sige, men ja, og det er ikke så vigtigt at sige præcis, hvilket årstal det er, bare det, at det er her omkring, at vi får øh, overgangen. Um, og vi har, jeg har allerede været inde på det, da jeg talte om Henry Ford, med industrisamfundet, den selvforståelse, der herskede her, var en forståelse, der lagde vægt på det stabile selv, som øh, idealselvet. Det menneske, der formåede at gøre, som man fik besked på, først øh, i skolesystemet, hvor man sad på sin bænk øh, bag pulten og lærte det, man skulle, senere kunne man gå hen på fabrikken, stå ved sit samlebånd og gøre det, man skulle osv., det var den type menneske, der var efterspurgt. Det stabile selv. Øh, I forbrugersamfundet er det jo slet ikke det stabile selv, der er i højsædet, der er det det fleksible selv. Det selv, der kan udvikle sig, det selv, der kan omstille sig, det selv, der kan være konstant på farten, det selv, der konstant er under construction, kunne vi sige. Nogle filosoffer har, har metaforisk talt om, at her har vi det selv, der har rødder, altså som er rodfæstet i noget bestemt, som er groet fast i noget, og derfor er stabil og ikke er til at rokke så meget. Herover er ideal idealselvet det selv, der har fødder, snarere end rødder. Altså det selv, der hele tiden kan bevæge sig rundt i alle mulige samfundsmæssige sammenhænge, udvikle sig selv undervejs og være kreativ og innovativ og deltage i udviklingen af de institutionelle sammenhæng man er i, for eksempel på arbejdspladsen. Det stabile selv i, i industrisamfundet, det var jo ikke nogen guldalder, det har det aldrig været, og det var det heller ikke i industrisamfundet, det var på mange måder en undertrykkende og, og vanskelig, øh, nogle undertrykkende og vanskelige betingelser at forvalte sit liv under. Det store problem i øh, industrisamfundet, det var at kontrollere sit begær, hvis man skal sige det lidt dramatisk. og øh, kontrollere sit begær, det bliver jo nødvendigt i det øjeblik, der er nogle ret snævre rammer for, hvad man må og kan, og bør. Hvis man nu vil for meget, hvis man, hvis man vil noget andet, som ikke kan rummes af de her idealforestillinger om stabilitet, ja, så bliver man nødt til at undertrykke det begær. Man må undertrykke den drift, man må undertrykke den energi, man har, den kreativitet, man har til at ville noget andet, til at hvad vil jeg? Øh, få nye idéer? Elske personer af ens samme køn? Eller hvad det nu er, man kan have af underlige forestillinger i industrisamfundets optik. Så man må kontrollere sit begær. Hvis man ikke kan det, hvis man ikke kan det tilstrækkeligt, så udvikler man neuroser. Uh, og Freud, fordi vi har også nogle psykologier, nogle menneskeforståelser, der hænger sammen med industrisamfundet, og det er frem for alt psykoanalysen. Ikke? Psykoanalysen, knyttet til Freuds navn, er udviklet lige på højdepunktet af industrisamfundet. Freud udgiver sin drømmetydning i år 1900, som på mange måder revolutionerer uh, vores uh, selvforståelse og vores tænkning om os selv. Freuds psykoanalyse handler jo om det menneske, der er plaget af drift, og som fordi, at det menneske mødes med nogle øh, samfundsmæssige krav må undertrykke den drift, og derved som konsekvens kan udvikle nogle neuroser. Freud havde sådan en dampmaskine med sig for sygen, hvor hvis man undertrykker, eller man kan også sammenligne det med en, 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 gryde, der er koger, hvis vi lægger låget på længe nok, eller suger det tilstrækkeligt godt fast, på et tidspunkt vil det gå galt, og ting vil komme ud på uhensigtsmæssige måder, på patologiske måder, altså sygelige måder. Og det er så neuroser, og Freud beskrev alle mulige mærkelige former for neuroser, hysteriske lammelser og blindheder og alt muligt, som vi næsten ikke ser mere. Der er måde i de psykiatriske diagnoser. Så de problemer, man havde her dengang, det var problemer med, at man ville for meget, man ville noget andet. Det er jo ikke problemer længere. I dag er det godt, hvis man vil en masse. I dag er det godt, hvis man vil, ja, populært set, for meget. Hvis man kan tænke ud af boksen, at være kreativ og innovativ og have de her fødder og sådan Så i dag er problemet ikke længere at kontrollere sit begær. Vi vil gerne have folk, der har masser af begær og drift og energi. Problemet er det modsatte. Problemet er de folk, der har for lidt begær, for lidt drift, for lidt lyst til noget, med en klinisk teknisk betegnelse, der hedder manglende lyst. Anhedoni. Jeg har ikke lyst til noget. Og det er en tilstand, der frem for alt kendetegner den deprimerede. Så vi er gået fra, at neurosen er sådan central sygdom, øh, patologi i øh, samfundet, til at depressionen er blevet en central patologi. Den deprimerede er den, der er forkert i forbrugersamfundets optik. Så vi har set et skifte i, øh, i sygdomsbilledet og i symptombillederne. Den deprimerede er den, der ikke har lyst til noget. Den deprimerede er den, der ikke kan træffe et valg. Og man skal hele tiden træffe valg i forbrugersamfundet, øh, fordi der er så mange muligheder at vælge imellem. Men vi har så få målestokke at lægge ned over vores valg, der kan hjælpe os til at afgøre, om det er et godt valg fordi de målestokke frem for alt skal komme indefra os selv, fra om noget opleves godt. Så alle valg føres i sidste ende, jeg overdriver jeg lidt, mange valg føres i sidste ende tilbage til individet selv, samtidig med, at det formentlig er en illusion, at vi har alle de her valg. Vi hænger stadigvæk fast i sociale klasser osv., men vi bilder os ind, at vi ikke gør det. Vi bilder os ind, at vi har alle muligheder i livet. Det er noget af det, der også kendetegner øh, forbrugersamfundet. Skylden, det er, at, man er, øh, sky, at man kan føle skyld, fordi man ikke kan kontrollere sit begær, fordi man gør noget forkert i samfundets øjne, det er blevet afløst af utilstrækkeligheden som en central følelse. Jeg kan ikke følge med. Jeg når aldrig nok. Det er en følelse, der har erstattet øh, følelsen af, øh, at man vil for meget i industrisamfundet. Så det peger for mig at se på. Øh, det peger for mig øh, på, at vi må se på, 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 på hvordan symptombilledet har ændret sig. Og det aller sidste, jeg vil her, det er at vise med nogle tal, øh, det man kunne kalde bagsiden af medaljen i forbruger samfundet. Vi har en masse muligheder, vi kan købe og forbruge til rigtig det mange ting. Det er interessant, det er spændende. Bagsiden af medaljen er en tilsyneladende eksplosion i antallet af psykiske lidelser i et, øh, øh, det er så EU. Der er nogle tal for her. Inden for et år er det mere end en fjerdedel af borgerne i samfundet, der vil kunne få mindst én psykiatrisk diagnose i et livsløbsperspektiv, det har jeg ikke tal for her, men der er det omtrent halvdelen af alle mennesker, der vil kunne få mindst én psykiatrisk lidelse. Man skal øh, være på, man skal kunne præs præ præstere, man skal kunne præsentere sig konstant for ny, man skal kunne varegøre sig selv. De folk, der ikke evner det, de er enten socialfobikere, øh, eller det man i gamle dage kaldte generte, det må man ikke være i dag, eller også er de deprimerede, fordi de ikke har lyst nok. Så det jeg taler for her er, at vi som psykologer, for nu at sammenfatte det jeg har sagt, i stigende grad må beskæftige os med de samfundsmæssige betingelser, ikke bare for hvordan mennesker lever deres liv, men også for de problemer, mennesker udvikler i deres liv.